fredag og lørdag den 3. og 4. august har du endelig mulighed for at prøve vores tøj på Sjælland. Vi har slået os sammen med møbelfirmaet Manipine og arrangeret et fedt event i deres showroom i Valby. Vi har fyldt rummet med helt nye designs, og sammen med Shaping New Tomorrow tilbyder vi de vildeste sommertilbud, men kun i den weekend. Udover rabatter vil de første 100 kunder få en goodiebag til en værdi af 1000 kroner. Vi sørger for gratis snacks, gratis drikkevarer og fed stemning, som vi håber I vil tage del i. Ses.